Nora, vi har brug for din hjælp. Jeg hører, at jeg har brug for hjælp. Hvad er der galt? Rasmus er løbet væk fra os. Hvad mødte jeg med? Hvor så vi ham sidst? Han løb over mod skolen sidst. Så er det der, vi tager hen. Jeg tager den her. Tager den her. Jeg tror, jeg tager den her. Rasmus! Hvad er der så hjemme? Pistoler eller hvad? Pistoler. Vi har ikke brug for pistoler i en håndkamp. Vi smider vores våben, men så skal du også smide dit. Jeg smider mit våben. Hvor er han så? Det fortæller jeg ikke. Kom så! Se det, Rasmus! Det fortæller jeg ikke! Hvor er der? Jeg siger ikke, hvor er der! Siger du, hvor han er? Ellers kan du sidde her lige til klokken 12. Ikke, hvor er. Jeg siger ikke, hvor er. I har vist styr på det. Jeg kommer tilbage i morgen.